Hej, mit navn er Rick von Heesch, og jeg har et IS sammen med min bror. Vi har 650 årskøer, hvor 25% af dem er Jersey og 75% Holstein. Vi har arbejdet med coloQuick i mere end 10 år og har været rigtig glade for det, både med de produkter, de kommer med, men også med den sparring, man har med den. Så det har flyttet noget ud på vores måde at passe galt på. Siden vi har fået coloQuick-anlægget og ligesom få det kørt ind i vores rutiner, kan vi se, at vi har en sundere kald, og dermed en bedre opvækst, og der er selvfølgelig også en bedre malkeko, når hun så skal til at malke ude på bedriften. Det er grundstenen, det er kalden, du tager og giver den helt rigtige behandling. Det er langt perspektiv og langsigtet projekt, men det giver sig i sidste ende og gør det helt rigtigt.